en efterspurgt opskrift på gulerodskage. Jeg har også blevet spurgt, om jeg ikke kunne, om jeg ikke kunne lave gulerodskagen med en frosting, som ikke indeholder flødeost. Men det har jeg så valgt ikke at gøre, for jeg tænker, man kan jo bare, hvis man ikke kan lide flødeost, så kan man jo bare finde en, I ved, en helt normal smørcreme og bruge til kagen, i stedet for den her flødeost frosting, som jeg vil vise jer i dag. Men ja, lad os se at komme i gang med kagen. Den er super god. Det, du skal bruge, det er olie og brun farin og nogle æg. Og så skal du bruge noget bagepulver, noget vaniljesukker, noget natron og noget kanel og noget hvedemel. Og så skal du bruge noget salt og nogle groft revne gulerødder. Jeg har bare reddet mine gulerødder i min foodprocessor, fordi det går bare vildt hurtigt. Så ja, det er en måde at gøre det på. Så får man sådan nogle her fine groftrevne gulerødder klar til brug. Jeg starter med at hælde olie ned i min rørmaskine. Du kan også godt lave den her opskrift i hånden med en elpisker. Så tilsætter jeg brun farin, og det skal så bare lige blandes sammen. Og så tilsætter jeg min æg. Der er alt 6 æg. Og de skal så bare lige have lov at røre rundt, indtil de får en lidt lysere farve, som I ser lige om et øjeblik. Sådan en her farve skal de meget gerne ende op med at have. Og så skal jeg have blandet mine tørringredienser. Jeg glemte lige at nævne ingredienserne, at jeg også bruger nogle meget groft hakket valnødder. Det er op til dig, om du vælger at bruge dem, men jeg synes, det giver en rigtig, rigtig god smag til kagen. Sådan lidt fed med via nødder. Ej, jeg ved ikke, om jeg kan sige det på den måde. Så tilsætter jeg bare mine tørringredienser til kagen, eller til blandingen, og de skal så også bare lige have lov at røre mere op i. Og jeg blander indtil, at dejen er ensartet, som jeg altid siger. Lad være med at røre din kagedej for meget, det har den virkelig ikke godt af. Og så også bare ned med de grovrevede gulerødder. Og den blander jeg også bare lige, blander jeg bare lige i, indtil at dejen er nogenlunde ensartet. Og ja, de former, jeg bager kagerne i, det er sådan nogle her springform, som jeg bare lige har belagt med babypapir i bunden. Og her kan I se, at jeg lige har sprayet dem med noget babyspray. Så skal dejen fordeles lige lidt over de to forme. Ja, bare prøv at fordele dem så godt, som du nu lige kan. Du skal også skrabe din skål godt. Og når de så er lige lidt fordelt, så skal de bare ind i ovnen og bage. Og jeg har bagt dem ind i cirka en time. Og så kommer de nogenlunde til at se sådan her ud. Så skal jeg bare lige have flødeost og smør ud af køleskabet. Fordi at det skal lige have lov at blive lidt mindre koldt til, når vi skal bruge det. Så tager jeg bare lige en kniv rundt i kanten af min form. Bare lige for at løste kagen, hvis den skulle sidde fast. Men jeg sprøjtede mine så godt, at de hang ikke fast. Det var super godt. Og så vender jeg bare lige med overfladen nedad på resten. Sådan så bunden også får en mulighed for at køle af, og så vinder jeg dem senere. Til første en, der skal du bruge flormelis, flødeost og smør. Og jeg starter med at tage min smør og flødeost ned i min rørskål. Det skal jeg så lige siges, at jeg havde en del problemer med min frosting, som I kommer til at se senere i videoen. Og jeg har valgt at lave videoen, selvom at det gik galt med frostingen, fordi at det færdige resultat af kagen, det blev super godt. Det skal ikke tage af. Jeg vil nu her give nogle lidt, altså jeg har læst mig frem til nogle bedre måder at lave den her frosting på, så det kan jeg jo prøve derhjemme. Og I må meget gerne, hvis I har en super god opskrift på frosting, eller en god måde at blande ingredienserne sammen på, så vil jeg meget gerne lige skrive dem ned i kommentarfeltet. Det vil jeg blive rigtig glad for. Men det jeg læste mig frem til, det var, at i stedet for at blande ingredienserne sammen på den måde, jeg gør her, så kan man starte med som en normal smørcreme og blande flormelis og smør, og derefter blande flødeosten i, når det andet har blandet rigtig godt. På den måde så undgår man, at flødeosten den trækker, undskyld, omvendt, at sukkeren den trækker vand ud af flødeosten, så det bliver flydende, den her frosting. Som I kan se, når jeg rører her, at det gør den, og det er noget møg. Det var ret irriterende. Ja, en anden måde, det er, at man kan simpelthen bare tilsætte mere flormelis. Men
Forresten, jeg glemte lige at sige, at der skal vaniljesukker i. Men hvis man tilsætter mere flormelis, så bliver frosting jo sødere, og det er de færreste, der er interesseret i sådan en meget sød frosting. Men det vender jeg lige tilbage til senere, det der med en sødere frosting. Fordi at min frosting fik sådan en konsistens her, så til at starte med, der prøvede jeg at komme den i fryseren, så kom den lige i en skål, mindre skål, så jeg ikke skulle fylde hele fryseren op med sådan en kæmpe rørskål. Og ja, så satte jeg den i cirka 3 kvarter. Og som I ser om lige om et øjeblik, så hjalp det mig ikke så meget. Nå, men tilbage til kagerne. De skal lige trimmes en gang. Toppen er lidt ujævn, og vi vil gerne have den helt jævn, fordi det nytter ikke noget at sætte sådan nogle kager sammen, som er buede i overfladen. Det vil blive noget værre rod. Så bare skær til. Og ja, det skal du bare gøre med begge kager. Så ja, det er det, jeg gør her. Der kom min mor lige ind i billedet og snuppede et stykke kage. Det kan jeg også godt forstå, for den smager tisk godt. Den er virkelig god. Super. Og jeg vil lige vise jer her, så I måske lige kan få et indblik i, hvor saftig den her kage er. Den er virkelig lækker, og hvis man lige piller et lille stykke op af den, så er det faktisk så klistret, at man nærmest kan bruge den som modellervoks. Men den er bakt, skal det så lige siges. Den er super god. Efter min frosting har været i fryseren, så blev den lidt tykkere, men stadig på ingen måde lige så tyk, som jeg gerne vil have den. Men jeg valgte alligevel at tage den på kagen, som I kan se her. Ja, så der skal bare lige et... Du må selv vælge, om det skal være tykt eller tyndt lag mellem kagerne. Bare lige sådan, så de lige hænger sammen i hvert fald. Så får man sådan en fin, flot, høj kage. Og så hælder jeg så bare frosting ud over kagen. Jeg har lige sat den på mit turntable. Ja. Man kan vælge at tage den ned af siderne, men man kan også godt vælge bare at tage det på toppen. Men så er der måske lige rigelig frosting til den her, i den her opskrift til kagen, ikke? Men som I kan se, så løb det altså ned af siderne, og det fungerede bare ikke for mig. Så som jeg vil vise jer lige der om et øjeblik, så vælger jeg simpelthen at tage frosting af kagen igen. Og så kom jeg mere flormelis i. Og det resulterede i, at min frosting den blev lidt sødere. Men jeg synes egentlig ikke, det var så slemt. Det var okay. Nogle vil måske mene, at den var for sød uden det ekstra tilsatte sukker. Men konsistensen efter jeg havde taget sukker i frostingen, den blev, som I kan se her, rigtig fin. Ligesom jeg gerne vil have den. Så ja, min redning var flormelis. Så må I sådan... meget gerne skrive til mig, også sådan så andre kan læse jeres kommentarer. Hvad har I nogle rigtig gode tips til sådan en her flødeårsfrosting? Og hvis jeg finder en god opskrift, så vil jeg helt klart vise en video en gang i fremtiden, hvor at jeg viser den her, måske samme opskrift, bare med en anden fremgangsmåde. Det får jeg lige at se. Men jeg tror meget, det handler om fremgangsmåden, når man laver sådan en her frosting. Den opskrift, jeg brugte, der stod absolut ingen detaljer om, hvordan man lavede frosting. Der stod man blandt alle ingredienserne sammen, og bum, færdig. Og sådan er det bare ikke, fordi at det resulterede, som I kan se her i, at det fungerede ikke. Så det vil jeg helt klart anbefale jer ikke at gøre. Men min kage, den blev rigtig fin, da jeg var færdig. Jeg valgte at lave en sådan lidt rustik look. Det er op til dig. Jeg kan godt lide sådan... For mig, så ved jeg ved ikke hvorfor, men gulerodskage, det er bare sådan lidt sådan en mere rustik kage. Nå, men jeg kom i hvert fald noget farvet frosting i nogle kornet, og så brugte jeg dem til at lave sådan en gulerod på toppen. For at få opskriften, så trykker jeg på linket under videoen, og så kommer jeg direkte ind på opskriften inde på min blog. Selvom selve processen af den her kage, den så noget rodet ud at lave, så blev det færdige resultat altså helt fantastisk, og smagen den er bare ikke til at beskrive. Ind og prøve opskriften.